Halløj, og velkommen til. I dag er der simpelthen kommet en lille update. Eller det er ikke engang en update. Det står ikke som, det står som et hotfix, faktisk. Hvor der så er tilføjet de her alien nanites. Som er sådan et item. De dropper på jorden, og så er de grå, og så kan man kaste dem. Og så kommer den zone, hvor der er sådan noget gravity, hvor ligesom man svømmer, men man svømmer ikke. Ja, det er svært at forklare, men I har måske set klip allerede. Ellers så kan I se, hvordan det fungerer her i videoen. Der må også bruge til craft med. Det gjorde vi dog ikke, fordi det var svært at finde, så vi havde ikke waste på at craft våben om. Men man kan lave sådan en SMG til den der raygun, en sniper til en railgun, og en AR til den der pulse rifle. Og så skulle der vist komme en anden pistol, man kunne lave om på et tidspunkt, men den er ikke kommet endnu. Vi nåede ikke spille så meget på grund af fodbold, det skulle vi se. Men vi fik spillet lidt med dem alligevel, så ja, så må vi lege lidt med dem igen en anden dag, tænker jeg, når vi har lidt mere tid. Ja, lad os bare komme i gang. Er der med sådan nogle... Hvad er de der cubes? Ja, det er nyt. Dem skal vi finde nogle af. Det er sådan nogle... det skal være sådan nogle... low gravity zoner, man kan kaste. Og så skulle det kunne... bruges til at crafte med. Hvad? Man kan sådan crafte man kan crafte en sniper op til en whalegun, for eksempel. Nå. Man kan også... man kan bygge over alt derinde. Altså, det behøver ikke at være connected til noget. Wait, what? Jeg ved ikke, hvordan de fungerer. Jeg har ikke set noget gameplay med dem nu. Jeg så lidt på Twitter, de er kommet. Og de skulle spawn. Jeg ved ikke, om det er sådan floor loot, men ellers skulle de være i de der kister op på de der rumskib, der kommer. Og så efter man har spillet spil, så skulle man også kunne få dem derop. Men ja, man kan jo bare lave en... Man kan jo bare bruge de der oppe. Så man kan lave en skybase, og så bare bruge den der cube der, så kan man bare være der for evigt jo. Ja, måske. Jeg er ikke helt sikker, hvordan det fungerer. We will find out. Spil? Hvor er spil hen? Ja, det er ikke arena, vi kommer til at gå ind i. Det... Nej. Nej, der er ikke point. What? Der står, at... at de er der i cycles. Men, og de vil komme tilbage igen, men de er der ikke lige nu. Hvordan fanden finder man så dem der? Spil. Jeg fundet det ikke. Vi kan bare tage den her bil, og så køre derover. Jo, lad os. Hvor fanden kan man så få dem hen? Nå, men det er altså til Holly, der burde den være. Den er vist i Holly fast. Ja, du må gerne lame. Hvor er den lame? What the fuck? Okay. Jeg har ikke lavet våben. Det er heller ikke. Så du kører efter den. Du knocker den, så finder jeg lige våben hen. Jeg rider på en lame. Holly, jeg har den. Ej, mit hoved! Nå. Jamen helvede, altså. Jeg skyder jo efter dens hoved, men altså... Jeg tror, du bliver nødt til at få et våben, eller så dør den. Ah, nej. Jeg har ikke spillet skud tilbage snart. Nej, det er godt. Det er satme uheldigt. Det kan jeg godt se, at jeg måske skulle have taget... Nej, hurtigt! Ja, freeloader. Se, det er godt se, at jeg skulle måske tage et våben. Det er my bad. Prøv at se, jeg skal pickaxe efter det game her. Den larmer lidt. Du har tryhard pickaxe'en på, eller hvad? Nej, det har jeg ikke. Det vil jeg ikke kalde det, for det er sådan en, der larmer den her. Kan du have fireworks? Ja. Upgrade. Wait a minute! Jeg har fundet en alien nanite. Hvad har du sådan? Sådan en der, man skal bruge. I grå. Nej, så finder jeg dem aldrig. Men hvor stort område bliver den her? Kan man se det sådan, når man kaster den? Ja, du kan se området. Eller altså, det ved jeg ikke, om jeg ved ikke, om jo, det er jo, okay. Ja, det kan man godt. Okay, det er faktisk ret stort. Double headshotet. Nu fighter vi. Jeg er lige gammel. Wait. Fuck, det er mærkeligt, det her. I'm under the ocean. Under the... ja, det er mærkeligt. Man kan heller ikke høre noget, jo. Ej, nu er det mærkeligt, det her. Jeg havde engang lagt mærke til, at du kastede mig. Altså, man kan ikke drikke, mens man er herinde. Men når jeg skal helt på jorden, så kan jeg godt. Okay, man kan ikke drikke, mens man er i luften. Oi. First man. Vent. Okay, den forsvandt. What? Okay, den var ikke evigt. Der er sådan en infinite zone nede i Holly, siger du, eller hvad? Det lignede det i hvert fald. Der skal vi dernede. Du skulle ikke skifte pæs. Jeg for satan. Det bliver den næste game. Okay, det er måske lidt langt til Holly. Wait, jeg skifter navn!
hedder Holly Hatchery nu. Hvad fanden er det for noget? What? Men jeg tror til gengæld, UFO bliver mere irriterende nu igen, fordi nu har man ikke så mange skars og sådan ting, man havde det skudt ned med før. Nej, det er rigtigt. Okay, det er da ikke længere fest nede i Belieber, eller hvad? Scenen er sgu da forsvundet. Tror du ikke bare, det er, fordi den ikke render ind? Det kan godt være. Ej, respawn vane. Den har også slået det lidt. Ja, det er det. Ah, okay, der er sådan en infinite zone her. Okay. Man kunne lande ind i den, men jeg skal lige have et bud først. Hvad nu, Fie? Var det langt over? Ja. Er der nogen derinde? Ja. Fed kist. Jeg er også sikker på, at vi er alene. Ej, der er nogen herinde. Fordi jeg kan ikke se noget for den fucking alien! Ej, det lyder mærkeligt herinde. Vum, vum. Wait, der er sådan... Hvis du gerne vil have railgun, så tager du godt med. Ja. Ah, så hvis man laver en skybase, så tager den med op, og så bare kaster den, så den bliver skudt ned. Ja, yeah. Ja. Yeah. Det er smart. Ja, okay, det er fede aliens. De der træer herinde, de giver ikke noget træ. De giver én beslag. Ja, yeah, de er ikke meget liv. Det er sådan lidt skrald. Jeg har alligevel lidt. Ja, det er faktisk meget lort. Hvad er det her så for nogle ting, dem her? De der kapsler her? Altså, jeg har sagt det, jeg vidste om dem nu. Nå, okay. Men hvad for nogle kapsler er det, du snakker om? Yeah. Okay, hvor er du henne? Hvad er det der? Åh, det ekoer helt vildt. Ja, ekoer når man finger. Kapsler? Dem her. Nå, jeg smadrede vildt mange af dem, der var bare helt mange på alle hylderne. Men jeg vil sige til nu, fik du aldrig set smukker ud. Thank you. Jeg kan ikke se noget, når jeg skal snipe med den her bog. Nå, det kan jeg godt så. Han er cracked om der. 170. Au. Jeg nåede lige at ramme ham på 35. Stærk. Og så tror jeg altså kun, den her den er god at have på wow, okay, okay, serveren har det heller. Okay, det er derfor. Okay. Jeg skal også lige, det du da lige på, det der. Det har skadet ingenting. Ja, serveren har det ikke godt. Jeg tror kun, man skal have den her på hovedet, hvis man er fuld HP. Eller hvis man har fuld skjold, hedder det. Ja, det er en god idé. Jeg skal ud. Gider den ikke lige sætte den væk. Hvordan har den væk? What? Ninja-noffen i sit naturlige habitat. Question mark. Kan du lige holde mentally? Ja, godt, du lige gav. Ja, det er ikke noget, når de har næsten et af. Det er det skal ikke. Jeg vil gerne ind på her. Ja, to er gerne ind til os. Køb ham der. Fucking hell, mand. Hvor er det tre er gerne skyde efter os? Ja, det er lidt småt. Var det ikke fra tre sider, vi blev skudt? Altså, vi blev også skudt nede fra dem. Ja. Så en oppe, en nede, og så en på en af siderne. Ja, det er ikke masser. Jeg scanner det, de skal skides. Ja, det er det. Det er det, der gør den, der så OP. Ja, nu beder. Altså, enten skal de nerfe det ene eller det andet. De kan ikke have begge to værende så strong der. Nej, det er også det. Og nu har de prøvet at nerfe scanneren, og det er simpelthen ikke... Det er ikke nok. Jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg sidder egentlig bare her og venter og ser tingene anden. Nej. Jepita Marbiela, der sidder deroppe med en fucking... ...vildgun. Jepita Marbiela? Mhm, ja, man havde et eller andet stil. Shoot his toes! Masser damage. Det var lidt de mats. Find den hende i stedet, hvis du gør. Så er det ham der. Jeg kan tage med en ærgerlig måde. Åh, go on, kønne! Han har mange klamasser med ham der, det læser jeg.
der skal heller ikke meget til. Nej. Shoot his toes! Det er lidt akavet, det her. Punch mange mats! Jeg har ikke der vinder det der, men jeg tager det ved. Fuck, han har mange mats. Han har siddet deroppe i det lortetårn hele tiden med den der railgun. Og så har han bare fuld mats. Ja, jeg scanner, og så har han bare fuld mats bagefter. Og så kommer jeg her med min grønne pump. Og din fyrværkeri pickaxe. Ja, ja, den beholder jeg nu. Nu den brækker held. Rip alt, der ser nu. Ej, så galt er den heller ikke. Er den? Nej, det er ikke, det er ikke så galt, det er ikke så galt. Kommer lige ned igen nu? Nej. Jamen, jeg tror, de er forsvundet, når de sådan... Nå, ja, det kan være. Jeg tror du, der er kørt bil ind? Det skal testes. Det lyder underligt. Hvad hvis du kører op ad en rampe eller et eller andet? Han ramt 23 hvid. Han er ramt, han er meget low. Han er kan legit 1 HP. Kan jeg komme ned uden at dø? Det er lidt spændende. Hvor er han? Og han er her. Ham. 1 HP. Og det er ikke ham, han ligger hoppet derind. Var det, ja, det var ham? Det var ham. Okay. Skulle skyde mig engang. Is the boss? Er der en boss herinde? Det ved jeg ikke. Where is the boss? Han skulle være her. Men der stod noget med, at han måske ville blive flyttet til Weeping, men om det er nu så, det ved jeg ikke. I nuser. Jeg får lidt du nuser mig mellem tæerne. Nej, hvis han ikke er her, så må han jo være i Weeping. Der er ikke nogen boss her nu, okay? Så må han være. Så siger, at der ikke er nogen boss her? Ja, det tror jeg, det er det, som det der, de siger. Så lad os tage den kiste her. But when I die, I will complain. 105. Perfect counter! All these racks gave me a counter! Hvor han brænder ikke. Han ved. Altså, gider han dø, så. Cube! Cube! Fedt, vi kan gå nu! Hvad sker der, hvis man... Oh. Build! Sådan der. Hvad forsvinder nu? Ej, han er allerede væk. Hvorfor er jeg lige kommet? Vent! Poggies! Man kan lave noget... Man kan lave... What the fuck? Man kan lave en Skype... Nej, de faldt der! Wrecked. Jeg ved ikke, hvor jeg selv er. Meget low. Hvordan er han ikke død? Nok, han spiller dig baby. Hvordan er han heller ikke død? Oh my god. En der skyer, kan han da være med det? Den er jeg, det var det. Jeg sniper nær i hovedet. Ja, jeg hæfter og sniper nær i hovedet. Jeg hæfter og sniper nær i. Electric kid. Du skal ikke lave sjov med dig selv på den måde. Hvad? Må man godt. Det er synd for dig. Jeg vil ikke gøre for det. Nej, det gør du godt. Ja. Det er selvforskyldt, at det du er. Så nu er jeg bare så stupid. Her er heller ikke nogen boss. Okay, så er han her nok ikke. Ellers der er ikke nogen børste. Nej, der er ikke nogen børste. Det er simpelthen blevet skamet for. Han brugte ufoen mod os, bare lige... Ja, jamen jeg smadrer dig ufoen igen. Reminder. Han er hvid herovre. Oh shit! Ham den anden er hvid, eller så har han lige drø... Ja, nice. Puha. Nej. Panik! Det er altså ikke en panik. Jamen det er lidt mere, bare for lidt mere spændingens skyld. Så. Jeg går op. Panic at the disco. Og jeg kan bygge et træhus uden at connect. Kæft, det er smart. Det ryger så efterfølgende. Jamen, jeg vil jo ikke lige for... Jeg kan ikke engang høre, at der er nogen bag mig jo. Jeg kan ikke høre en blæ jo. Nej. Ja, lydene, det er ligesom, de bliver faktisk meget dårligere med det her. Crack. Ja, nice. Knocked. Jeg bliver ved med bare at sidde hele, mens du bare går rundt og poner. Okay.
Han har en pump. Må gerne hjem. Kom, nu kommer der en UFO. Jamen, der er fucking en mere her. Det er, jeg døde igen. Ja, men det er folk i en UFO. Man vidste det. Så man lige har fred på UFO'er. Jeg kan ikke lige få det op lige nu. Prøv at kravle over mod dig, fordi jeg har det launchpad eller sådan lidt. Jamen, det er fedt, der var kæmpe... Hvorfor er det, jeg skal... Bare lad mig dø herinde. Bare få mine ting. Ej, det var AIDS, det her. Holy shit. Ej, UFO'er, de kan se... Der var UFO'er træls. Jeg hater ikke så meget på dem som regel, fordi... Hvis man er i sådan en fight med en UFO'er, der nogen kommer efter en... Så skyder man bare ned. Der hvor de er træls, det er når man er i en fight i forvejen, og de så kommer ind og third party'er. Så kan man ikke gøre en skid. Ja, det er 19. Det er 19 minutter på fritten frutten. Ah, det er ikke... Det og så de der scanner der, man kan ikke sidde og få lov til at heal noget sted, jo. Nej, det er også det. Altså... I burde gøre... Altså det eneste jeg kan i det her spil, det er at være fucking sneaky, jo. Og det kan jeg ikke få lov til. Nej. Bare en flare gun på et tidspunkt, den nåede du også spille lidt med. Den har jo 6 skud. Og så var der 6 skud ind, og det var det. Men den blinkede også kun lidt par gange, gjorde den ikke det? Jo, men det var mere det, at der var 6 skud i den, og så kunne man ikke bruge den bagefter. Ja, der får du infinite. Så sig, der er 5 skud i den eller sådan noget. Og så er de 5 skud, der bare, altså der må gerne være mange. Den skal bare dø bagefter, så. Ja, det der med den uendelige, det er voldsomt. Der er mange gode hold i busser. Der har ikke været så meget hold i de busser. Nej, det var egentlig bedre. Ja tak. Du er hele dagen. Hvad siger du? Jeg siger bare, at du er hele dagen. Nej, jeg går efter det. Nej, okay. Er det dig med en railgun? Ja. Wait, det var ikke mit. Wait. Det går der en anden også, fordi jeg skød ikke der. Men ligesom den skød alligevel. Der kom. Åh, de snød mig. De har skiftet bil. Åh, nej. Åh, den er sendt flying! Er der noget, jeg lige kan køre hen til dig med her? Er du galt? Det var en fucking flippermaskine, det her. Hvad? Jeg kan skide, de flipper bare helt vildt. Jeg skyder bare foran dem hele tiden. Jeg bliver bare... Men jeg kan samle dem, okay? Åh, jeg skiftede til sæde! Den springer. Ja. Han tager en anden bil! Jamen, det er bare great escape, det her. Nå, kønne, de skyder mig ned! Ja, det er selvfølgelig godt, det er det. Han er død! Fedt spil! I love this game! Jeg er død. Jeg mistede 2 tagskud, det var ikke så godt. Ej, den synes jeg er veldig fortjent, den der nu. Ej, jeg synes, jeg spillede en god omgang på mig. Fucking Space Invader. Ham der, han har hadet mig. Yep.